Jeg får tit det spørgsmål, hvorfor har jeg ikke fået det her at vide noget før? Jeg møder rigtig mange mennesker, som er gået i stå på en eller anden måde, og det kan jo ofte være en følelse, frustration for eksempel. Frustration opstår, fordi du bliver ved med at gøre noget, der ikke virker. Og mange gange så mangler folk at få lige præcis det enzym, der skal til for, at man kan rykke. Og det handler om, det er jo, at nogen kan stille de gode spørgsmål, og man kan få tid til at tænke over det. Jeg mener virkelig, at jeg skynder mig langsomt. Ikke? Og nogen synes, jeg passer heller ikke til nogen. Altså, der er nogen, som synes, nu går det sgu for langsomt. Men der er bare nogen, som får en ro i, at jeg lytter. Og det egentlig giver tid til at fortælle. Folk har meget at fortælle. Og især hvis du er presset, hvis du er stresset, så har du meget, du gerne vil af med, eller ventilere. Og den ro, der opstår, når man er færdig med at ventilere, den er jeg med på, og jeg er med i den. Og det er lige præcis der, hvor jeg sætter ind. Men det kræver tid. Jeg kan godt møde nogen, som har været ledige i mere end 2 år, som tænker, at det hele er håbløst. Når vi har haft 3 samtaler, og så er man på vej i job. Og igen, det er ikke raketvidenskab, det her. De er heller ikke one-liners, og det er bestemt ikke noget quick fix, men det er bare, at vi finder ind til det, der er vigtigt, det der er relevant. Ikke for systemet, men for virksomheden. Og selvfølgelig for dig som jobsøger, eller dig, der er med i et brancheskift. Det er de ting, og det skal vi altså lige bruge en time eller 2 på, og så kan vi altså hurtigt sætte i gang.